Hej, jeg er Mette fra Mettes Blomster. Jeg vil vise jer om min trætomat i dag. Jeg er nødt til at skære den ned. Så jeg laver lige en lille film af det, der lige ligger ind her. Jeg er ikke helt klar over, hvordan den er hvorledes, men det finder vi ud af. Ja. Og jeg tror, jeg klipper den halv ned. Den er nok 2,5-3 meter høj. Og så er der kun noget op for oven, så jeg ved ikke rigtig, om man kan gøre det, men vi prøver her. Ja, her kan I så se den. Trætomaten. Den er rimelig lang. Jeg prøver lige at gå lidt tilbage. Den er lang. Men jeg tænker, at vi klipper den. Og jeg tænker, at jeg klipper den her, hvor jeg har lagt saksen. Noget af den stil der, tror jeg. Og så laver jeg et skråsnit, tror jeg. Og så tager vi den derfra. Jeg tror, jeg laver det lige over en af de der, hvor der normalt kommer blade ud. Jeg tænker, at jeg laver det lige under. Så det vil sige, at jeg laver den her. Sådan der. Så må vi se. Så blev de faktisk lige lange. Og den er ved at simpelthen sætte i jord også. Jeg lavede en potte godt med huller. Jeg har taget en, der er rimelig lang. Jeg tænker, det er en god idé. Fylder den simpelthen op med jord nu. Jeg har simpelthen fyldt den op med almindelig potte jord nu. Eller potte muld, eller hvad I kalder det. Og jeg har lige bevaret den sådan, lige cirka sådan her fra kanten af. Og så tager jeg simpelthen den her. Og så sætter jeg den simpelthen ned i, og det gør jeg lige. Jeg tror, jeg sætter den sådan ned i. Og så... Det bliver sådan her. Og så skal den lige have noget vand. Og så sætter jeg den begge to ind i stuen igen. Og de kommer til at se sådan ud. Så får det lige være en pind, de kan stille sig op af, så de kommer til at stå lige. Så jeg vander den og sætter den ind nu, så ser vi. Jeg vil lige vise, hvordan det går med trætomaten. Den har skudt. Det er jo dejligt. Vi har den 17. maj i dag. Og jeg skar den her op. Det gjorde jeg den 22. april. Så det er jo dejligt. Og den er så stor nu. Den anden her. Ja, men den ser ikke for godt ud. Men det er jo sådan, det er. Og den var faktisk begyndt at skyde her. Det var det værste ved. Men lad os nu se. Men ellers så ser de ud, som de skal. Så det var lige en opdatering på dem. Ja, jeg har haft snegle i. Så de fik nogle sneglepiller her. Sådan er det. Det er min udstue, for det gider jeg simpelthen ikke. Så det er spændende at se, om der kommer noget på den i år. Jeg havde en enkelt frugt sidste år, men den var så høj, så den gik op i loftet. Så vi ser, om den anden ikke også kunne godt se ud, som om der kommer lidt der. Og det gør der flere steder på stammen. På den, jeg har sat. Altså det er den, jeg har skåret af, jeg har sat. Så det må vi se, om den udvikler sig videre. Jeg kom bare lige med en opdatering her på trætomaten. Vi har den 6. juli i dag. Jeg tror, det var den 22. april, at jeg prøvede at lave stiklinger af min trætomat. Og her kan I se resultatet. Den er færdig. Den er gået ud. Det kunne den simpelthen ikke. Og helt tør.
Så der er ikke noget liv i den. En anden til gengæld. Den har vi her. Den er i fuld sving. Ser godt nok lidt. Der er kommet lidt skud her også. Ser godt nok lidt brun ud. Men der er altså liv i den anden her. Så lad os nu se, om vi ikke får lidt tomater på i år. Men det gode ved den her, det er, at vi fik den. Den er rimelig tyk faktisk. Den er sgu god tyk. Men bare det, at jeg fik fjernet den høje, så den kan komme til at gro lidt mere normalt. Så jeg håber, at det bliver sådan noget. Men jeg skal nok lige lave en film, hvis det er, at jeg får tomater på. Jeg havde sidste år, men om den gør igen i år, det ved jeg ikke. Men det var lige, hvordan det går med den pt. Den 6. juli 2018. Det var, hvad jeg havde om trætomaten. Hvordan man laver stikning. Jeg skal nok prøve at vise jer, hvordan man tager frø og sår dem. Jeg har desværre ikke kunne skaffe en trætomat endnu, men det kan være, at jeg skal vente på en af mine egne modner igen. Og så kan jeg jo tage frø derfra. Jeg har frøene, men jeg har desværre ikke frugten, og jeg vil godt lige have det hele med. Hvis I ellers har spørgsmål til trætomat, så kan I skrive herunder, eller kan I gå ind på min hjemmeside, mattemau.dk. Jeg lægger lige et link hernede, så I kan se og gå direkte ind på siden om trætomater, jeg har derinde, hvis det er, at I har lyst til at læse mere om det. Men jeg håber, I kunne bruge det. Så det var faktisk det. Så kan I have det godt. Hej hej.